du hjertelig velkommen til vores Valgalder.net hjemmeside og YouTube-kanal. Vi er her for at berige vores viden gennem diskussion. Sæt spørgsmålstegn ved alt for at opnå sandheden, tro ikke på nogen myter. Valhalla History, historien om en mand, der erobrede døden. Hvorfor skal vi læse Valhallars historie? Den sande historie om en mand, der erobrede døden. Den sande videnskabsmand, der opdagede vejen for mennesket at leve uden at dø. Den, der opdagede videnskaben, der gør den menneskelige krop til en udødelig krop. Den, der forvandlede den menneskelige krop til en viden. Ham, der fortalte os, hvordan vi kunne leve uden at dø. Den, der oplevede Guds naturlige sandhed og fortalte os, hvad der er Guds udødelige form og hvor er han. Den, der fjernede al overtro og satte spørgsmålstegn ved alt med vores viden og opnåede sand viden. Ægte videnskabsmands navn, Ramalingam, navnet, som de kære kalder ham med, Valhalla. Fødselsår, 1823 år for forvandling af kroppen til et lyslegeme, 1874 fødested, Indien, Chidambaram, Maurur. Præstation, den, der opdagede, at mennesket også kan opnå Guds tilstand og ikke dø, og opnåede den tilstand. I Indien, i Tamil Nadu, i en by kaldet Maurur. Der ligger 20 kilometer nord for byen Chidambaram, blev Ramalingam alias Valhalla født søndag den 5. oktober 1823 kl. 17:54. Valhallars far hed Ramaya, og hans mor hed Chinnamai. Far Ramaya var Maururs revisor og en lærer, der underviste børn. Moder Chinnamai tog sig af huset og opfostrede sine børn. Valhallars far Ramaya døde i den 6. måned efter hans fødsel. Moder Chinnamai tog, i betragtning af hendes børns uddannelse og fremtid, til Chennai, Indien. Valhallars ældre bror Sabapathy studerede under professor Sabapathy fra Kanchipuram. Han blev en mester i episk diskurs. Han brugte de penge, han tjente på at gå til diskurser, til at forsørge sin familie. Sabapathy selv uddannede sin yngre bror Ramalingam. Senere sendte han ham for at studere under den lærer, han havde studeret med, Kanchipuram professor Sabapathy. Ramalingam, der vendte tilbage til Chennai, besøgte ofte Kandasamy-templet. Han var glad for at tilbede Lord Murugan i Kandakotam. Han komponerede og sang sange om Herren i en ung alder. Ramalingam, som ikke gik i skole eller blev hjemme, blev irettesat af sin ældre bror Sabapathy. Men Ramalingam lyttede ikke til sin ældre bror. Derfor beordrede Sabapathy strengt sin kone Parvati Amal til at stoppe med at servere mad til Ramalingam. Ramalingam, der gik med til sin kære ældre brors anmodning, lovede at blive hjemme og studere. Ramalingam opholdt sig i husets øverste rum. Bortset fra spisetider, opholdt han sig i lokalet på andre tidspunkter og var aktivt engageret i at tilbede Gud. En dag, i spejlet på væggen, var han ekstatisk og sang sange i den tro, at Gud havde vist sig for ham. Hans ældre bror, Sabapathy, som plejede at holde foredrag om mytologi, var på grund af dårligt helbred ikke i stand til at deltage i det foredrag, han havde sagt ja til. Så han bad sin yngre bror Ramalingam om at tage hen til det sted, hvor foredraget skulle holdes, og synge nogle sange for at råde bod på hans manglende evne til at komme. Derfor tog Ramalingam dertil. Den dag var et stort antal mennesker samlet for at lytte til Sabapathys foredrag. Ramalingam sang nogle sange, som hans ældre bror havde fortalt ham. Herefter insisterede de forsamlede der længe på, at han skulle holde et åndeligt foredrag. Så Ramalingam var også enig. Foredraget fandt sted sent om aftenen. Alle var forbløffet og beundret. Dette var hans første foredrag. Han var 9 år på det tidspunkt. Ramalingam begyndte at tilbede i en alder af 12 i Tiruvadriur. Han plejede at gå til Tiruvadriur hver dag fra området med 7 brønde, hvor han boede. Efter mangens insisteren gik Ramalingam med til ægteskab i en alder af 27. Han giftede sig med sin søster Unamulais datter Tanakoti.
Både mand og kone var ikke involveret i familielivet og var fordybet i tanken om Gud. Med samtykke fra hans kone Tanakuti afsluttes det gifte liv på en enkelt dag. Med samtykke fra sin kone fortsætter Valale sine bestræbelser på at opnå udødelighed. Ramalingam ønskede at kende den sande Gud gennem viden. Derfor forlod han i 1858 Chennai og besøgte mange templer og nåede en by kaldet Chidambaram. Da han så Valale i Chidambaram, bad administratoren af en by kaldet Karagusi ved navn Tiruvangadam ham komme og blive i hans by og hans hus. Bundet af sin kærlighed boede Valale på Tiruvangadam-boligen i 9 år. Den rigtige Gud er placeret i hjernen i vores hoved som et lille atom. Den Guds lys er lig med lysstyrken af 1 milliard sole. Derfor, for at almuen skulle forstå den Gud, som er lyset i os, placerede Valale en lampe udenfor og priste den i form af lys. Han begyndte at bygge et lystempel nær Sathya Dharmachalai i år 1871. Han kaldte templet, som stod færdigt på omkring 6 måneder, Visdomsrådet. Han byggede et tempel i en by kaldet Vardalur for den Gud, der bor i form af lys som den store viden i vores hjerne. Den sande Gud er viden i vores hoved og for dem, der ikke kan forstå det, byggede han et tempel på jorden, tændte en lampe i det tempel og bad dem tænke på den lampe som Gud og tilbede den. Når vi koncentrerer vores tanker på den måde, oplever vi den Gud, som er viden i vores hoved. Den 20. i den 10. måned i året 1873, tirsdag morgen kl. 8, hejste han et flag foran bygningen kaldet Siddhi Valakam i byen Metukubum og holdt en lang prædiken for de forsamlede. Den prædiken kaldes enorm undervisning. Denne prædiken guider mennesket til altid at være lykkeligt. Det besvarer mange spørgsmål, der opstår i mennesket. Prædikenen handler om at bryde vores overtro. Han siger, at den sande måde er at kende og opleve naturens sandhed, som den er. Ikke kun det. Valale har selv stillet mange spørgsmål, som vi ikke har tænkt på, og besvaret dem. Disse spørgsmål er som følger. Hvad er Gud? Hvor er Gud? Er Gud en eller mange? Hvorfor skal vi tilbede Gud? Hvad vil der ske, hvis vi ikke tilbeder Gud? Findes der noget, der hedder himlen? Hvordan skal vi tilbede Gud? Er Gud en eller mange? Har Gud hænder og fødder? Kan vi gøre noget for Gud? Hvad er den nemmeste måde at finde Gud på? Hvor er Gud i naturen? Hvilken form er den udødelige form? Hvordan forvandler vi vores viden til sand viden? Hvordan stiller vi spørgsmål og får svar på dem? Hvad skjuler sandheden for os? Kan vi få noget fra Gud uden at arbejde? Er religion nyttig til at kende den sande Gud? Den næste begivenhed efter at have hejst flaget var, i den tamilske måned Kartigai, på dagen for festivalens fejring af lys, han tog Dibalampen, der altid brændte på hans værelse, og placerede den foran palæet. På den 19. dag i måneden Tai i år 1874, det vil sige i januar, på dagen for Pusam-stjernen nævnt i indisk astronomi, velsignede Valale alle. Valale trådte ind i palæet ved midnat, som efter hans ønske låste hans vigtige disciple, Kalpatu Aya og Toshuvur Veleyuden, døren til det lukkede rum udefra. Siden den dag har Valale ikke vist sig som en form for vores fysiske øjne, men har været et guddommeligt lys for dannelsen af viden. Da vores fysiske øjne ikke har magten til at se videnslegemet, kan de ikke se vor Herre, som altid og overalt er. Da videnslegemet er uden for bølgelængden af det spektrum, der er synligt for menneskelige øjne, kan vores øjne ikke se det. Valale, som han vidste, forvandlede først sin menneskelige krop til en ren krop, derefter til lydlegemet kaldet om, og derefter til kroppen af evig viden, og han er altid hos os og skænker sin nåde. Tak, fordi du så denne video. Hvis du kan lide denne video, så klik venligst på synes godt om, del og abonner. Venlig hilsen, vi ses i næste video.